Galakser er gigantiske ansamlinger af stjerner, gas og støv, og galakserne de holdt sammen af tyngdekraften. Der er umiddelbart flere ting, som tyder på, at en stor del af galaksernes masse består af mørk stof. Galakserne er samlet i hobe, som igen er samlet i superhobe, og de største af de her galakser er flere milliarder lysår i udstrækning. Og vores egen galakse Mælkevejen er en spiralgalakse, og den her indeholder flere milliarder af stjerner herinde under solen. Lyset fra en galakse består af lyset fra alle stjernerne i galaksen, og når man så skal undersøge lyset, som galakser udsender, så gør man det typisk ved at se nærmere på emissions- og absorptionsspektre for hydrogen og andre hyppigt forekommende stoffer. Analyse af de her spektrallinjer kan man blandt andet bruge til at vurdere, om galaksen er i bevægelse væk fra os eller imod os. Og det gør så ved at sammenligne med f.eks. Balmer-serien, som er de 4 spektrallinjer, der udgør den synlige del af hydrogens linjespektrum. Og de her linjer de vil så være forskudte i forhold til det oprindelige spektrum, hvis galaksen, det vil sige lyskilden, er i bevægelse. Så linjerne vil altså være rykket over mod større bølgelængder, hvis den er rødforskudt, mens bølgelængderne vil være lavere, hvis lyset er blåforskudt. Hvis rødforskydningstallet z er mindre end 0,1, så kan lyskildens nuværende vigefart også beregnes ud fra den her formel, hvor at man beregner hastigheden ud fra rødforskydningstallet og ganger den med lysets hastighed i vakuum. Og den her formel den gælder med tilnærmelse, så længe galaksen fjerner sig med en hastighed, som er meget mindre end lysets hastighed. Og det her det viser altså, at galaksens fart væk fra os er ligefrem proportional med rødforskydningstallet z. Så jo længere væk galaksen, der har udsendt stråling, befinder sig, jo mere rødforskudt vil lyset også være. Og rødforskydningstallet og dermed galaksens fart, den er ligefrem proportional med afstanden til galaksen. Det vil sige, at jo længere væk galaksen er, jo hurtigere flytter den sig væk fra jorden. Og den her sammenhæng, den kaldes så for Hubbles lov, og den er udtrykt ved den her formel, ved lig med h gange d, hvor h er Hubble-konstanten og d er afstanden. Og den her sammenhæng, den understøtter universets udvidelse, og det er jo sådan, at der ikke er tale om en egentlig bevægelse. Det vil sige, at det er ikke galaksen, der flytter sig, men det skal mere forstås som om, at der skabes mere rum imellem galaksen, det vil sige, at rummet udvider sig. Og Hubble-konstanten angiver sammenhæng mellem den nuværende fart ved 0, som galaksen bevæger sig med, og den nuværende afstand til galakserne. Og Hubble-konstantens værdi, den aftager med tiden. Et absorptionsspektrum indeholder lys med alle synlige bølgelængder, det vil sige et kontinuert spektrum, på nær de bølgelængder, hvor lyset så absorberes af stoffet, det vil sige atomar overgangen til højere energiniveauer. Og de her manglende bølgelængder, de svarer til de steder, hvor der sker et dyk i intensiteten, og det er der, hvor lyset ligesom bliver absorberet af calcium, det vil sige lyset reflekteres ikke, men bliver optaget af stoffet. Og i modsætning til et absorptionsspektrum, så er et emissionsspektrum, det viser ligesom de ganske bestemte bølgelængder, som svarer til overgangen fra et højere til et lavere energiniveau i atomet. Det vil sige forskellen i energien i de to energiniveauer. Det er jo, når exciterede atomer henfalder til lavere energitilstand, så vil det jo udsendes i form af elektromagnetisk stråling, altså i form af lys, ved de præcise bølgelængder, som netop svarer til den energi, der frigives ved overgangen mellem energiniveauerne. Og det er så det, som man kan se i hydrogens emissionsspektrum. Det er netop der, hvor der sker, altså hvor intensiteten ligesom topper. Nu måler jeg så bølgelængderne for de to absorptionslinjer. Det gør jeg så ved at klikke hernede, hvor intensiteten dykker. Og så kan jeg så aflæse bølgelængden hernede. Det gør jeg så for begge to, og det gør jeg også for emissionslinjen for hydrogen. Og så kan jeg så aflæse laboratoriebølgelængden heroppe. Og nu kan jeg så for at beregne, jeg har fået de her værdier. Nu kan jeg så for at beregne rødforskydningstallet, så kan jeg indsætte i den her formel, og det har jeg så gjort. Og så har jeg fået, for den første linje har jeg fået rødforskydningstallet 0,0069, og for den anden linje, der giver det samme afrundet resultat. Og for emissionslinjen, så giver det så også næsten det samme resultat. Og rødforskydningstallet for alle tre linjer, de skulle meget gerne være nogenlunde det samme. Det bekræfter jo, at linjerne stammer fra den samme galakse. Nu kan jeg så udregne galaksens hastighed ved hjælp af den her formel, så jeg indsætter rødforskydningstallet, som jeg beregnede, og ganger det med lysets hastighed 3 gange 10 8 meter i sekundet, og så får jeg 2,07 gange 10 6 meter i sekundet. Nu kan jeg så udregne galaksens afstand til os, og her bruger jeg den her formel, hvor jeg isolerer afstanden d, og jeg bruger 20,6 gange 10 3 meter i sekundet per megalysår som værdien for Hubble-konstanten i min udregning, så det indsætter jeg sammen med den hastighed, som jeg lige beregnede tidligere, og så får jeg altså, at afstanden er 100,5 megalysår.